YouTube er en social tjeneste, som er rigtig god at bruge i skolen. Blandt andet fordi at link kan deles op, eller lægges op på diverse Facebook og Twitter. Så man for eksempel, hvis man har som en kommende klasselærer, så kan man udvælge noget specifikt, og så kan man så lægge det ind på den gruppe, hvor eleverne har tilgængelighed for at komme ind. Og det er rigtig godt at bruge, fordi at der er nogle gode fordele, som at alt er tilgængeligt. Der er mange emner, som er mulige at komme ind på. Det er godt at visualisere nogle forskellige emner for elever, der måske har lidt svært ved at læse og skrive og forstå. På den måde er det rigtig godt. Og det opfylder alle de fællesmål, som er under danskfaget. Ulemperne kan være, at der er rigtig mange usensurerede ting, som blandt andet voldelige ting osv., hvilket kan være en ulempe. Det er afhængigt af andre digitale medier, som computer, som tilgængelighed af internet osv. Og derfor har vi i vores praktik valgt at arbejde med YouTube. Blandt andet af de gode fordele, der er, selvfølgelig også nogle ulempe. Men i alt at det er en social tjeneste i YouTube, hvilket gør det nemt at samarbejde med elever og lærere på de diverse link, man kan sætte op på nettet. Ikke? Det var jo herfra kan vi sagtens anbefale YouTube til alle vores medstuderende, og sige, at det er et godt redskab at bruge i de kommende praktikforberedelser næste år. Tak.